virkelig være glad for hinanden, så skal man da, ikke? Nå, hvis man nu skal have ordentlig lyd. Hvis man nu skal have ordentlig lyd, og ikke gider have en bøde på 500 kroner og formentlig snart klippe kørekortet, hvis man taler med telefoner og bøder, så skal man købe Bluetooth-headset. Og vi har talt om dem de første 10-15 gange, og lyden har sådan været lidt svingende, men sådan for opadgående. Og de her 3 headset er bare fantastisk lydkvalitet. Nu er vi ude i noget, nu er vi ude i noget, der virker 100%. De her, den røde og den sorte her fra Jabra, har vi netop testet til at være det bedste headset på markedet. Hvordan er kvaliteten i de her 3, der ligger der? Ja, de er stort set lige så gode, så man kan sige, det handler meget om design, ligesom det gjorde på, eller kommer til at gøre på taskerne, og som det også gjorde på telefonerne. Ja. Så jo bedre, flottere designet er, jo mere kommer man til at betale. Okay, så... Den her koster en 500-700 kroner fra Plantronics, mens de her fra Jabra, den sorte og den røde, som også fås i sølv, de koster omkring 1000 kroner. Og den her, den er jo ret smart. Det er jo simpelthen en prop, man sætter ind i øret. Det er simpelthen en prop, man sætter ind, og der følger faktisk ekstra propper med, hvis nu vi har. Vi har jo alle sammen forskellige ører. Ja, så vi kan finde jeg troede, hvis man havde ørevoks i øret, så kan man kan finde en prop, der passer. Man kan finde en prop, der passer. Det kan man. Og de der 2, det er de klassiske, som så skal op og hænge. De er faktisk designet af Jacob Jensen, og der kan man kan enten både hænge den om øret, men hvis man bærer briller, så er det ikke særlig sjovt, fordi så kommer brillerne altid til at sidde lidt skævt. Så kan man tage bøjlen af, og så bare proppe den ind. Den her var den dyre af dem? Nej, den 500-700 kroner, mens de her koster lige omkring 1000 kroner. Okay. Så